Hej og goddag igen til Wesley Show. Det bliver nok sidste gang I ser mig her, så ja. Nå. Men i dag skal vi handle om bådflytning. Som I kan se, står jeg ved det store bådhus, hvor alle vores både står inde i, så ja. Og det vil jeg så fortælle lidt om, og det vil så svare til det her. Det kan se, det er en af portene, der står. Alle de sorte, der står, det er porte. Og hver en port er der nærmest en båd bagved. Så det her, det er en af portene, som der er blevet skruet af. Kan jeg vise jer, som I er skruet af. For at vi kan komme ind til bådene og flytte dem. Og så herinde, det er så bådhuset, hvor alle bådene står. Som vi har flyttet. Og den her har vi faktisk flyttet op for ikke så lang tid siden, som vi har både lakeret og malet. Og det gjorde vi så ved hjælp af grønt hold, hvor vi havde hunden med ind. Og jeg skal nok vise jer, hvad hunden er senere. Så ja. Så er vi på vej ned mod det lille bådhus. Eller ja, så er vi nede ved bådværkstedet. Og i dag har vi faktisk fået en meget speciel gæst med i dag, som så viser. Og vi har faktisk været herinde i det andet Wesley Show, men ja. Hej. Hej. Martin Wesley. Tissel Jacobsen. Hej Tissel. Nej. Jamen se. Så er mange spørgsmål, så lidt tid. Jeg vil spørge om, hvad er det her? Det er en hund. Det er en hund. Den siger da ikke særlig meget, synes jeg. Nej. Den bruger vi, når vi skal flytte på bådene. Så trækker vi båden henover her. Sådan så kølen kommer op og står på båden, på hunden. Og så kan vi køre med den. Det er selvfølgelig stadigvæk tungt, men det hjælper. Okay. Hvordan foregår sådan noget? Den ser da ret tung ud, så det kan man da ikke gøre helt ene mand. Den er ret tung, sådan en båd. Yeah. Og her på formidlingen, der plejer vi at få grønt hold til at komme og hjælpe os. Dette er et billede af, at grønt hold hjælper formidling. Og så hiver vi simpelthen båden hen over hunden. Og så hjælpes vi alle sammen ad med at køre den op i bådhuset. Okay, tak for det, Tissel. Selv tak. Vil du have en god dag? Tak i lige måde. Ja. Og det var så alt fra Wesley Show den her gang. Og som jeg sagde før, desværre sidste gang. Så vi har oplevet, hvordan man flytter båden. Det var såkaldt en hund. Og oppe i bådhuset med portene og sådan forskellige ting. Så det er men det er jo hyggeligt at se jer. Ses forhåbentlig en anden gang. Medvirkende? Nej. Den mystiske gudestemme. Anders! Båddamen. Mor Tissel! Og så til stjernen af showet, mig selv, Wesley!